elsker klipjule. Og det, der er lejen med klipjule, vi har leget det før sammen, det er, at inde bag hver af disse billeder gemmer der sig et klip. Om et øjeblik, der drejer du på hjulet, aha, så stopper den, og så ser vi klippet. Men det, der er specifikt i her, er, at hverken du eller jeg har set klippene. Hvis ingen af os skulle grine, når vi ser klippet, ikke? Så fyrer vi en på redaktionen. Det er sådan, vi kører mus-samtaler. Det ved alle jo efterhånden. Og i dag, der er det Sofie Lange, der simpelthen bliver fyret. Ja, hun er smuk den og dejlig smukke, og sød og smukke, ja, absurd dygtig, men ikke dygtig nok, hvis det er, vi ikke griner. Sådan er det, Sofie. Ole, inde bag det her klip, der gemmer der sig et, eller inde bag det her billede, gemmer der sig et klip, der hedder spaghetti har aldrig været nemt at spise. Aha. Hvis du så lige prøver at køre det hen på det næste billede. Der gemmer der sig et klip, der hedder Jarn, vi har en semi-hård dag på arbejdet. Og så endelig et klip, som har været med i 6-7 uger snart på klipjulet, oh, der hedder Hey Claus, hvordan er det nu en hjort lyder? Hvilket klip håber du næsten på, at julet lander på oven? Altså, jeg vil gerne se spaghetti. Spaghetti. For det er altid interessant, når folk forsøger at få spaghetti i munden. Er det ikke rigtigt? At det hænger dernede, og de suger det op. Præcis, Ole. Jamen, du har fuldstændig ret. Ja, skal vi så ikke bare køre på julet? Det er lidt til at køre glæde glem julet. Men den lander på det klip, der har været på julet i længst tid, der hedder Hey Claus, hvordan er det nu en hjort lyder indsæt? Anathold ser Camilla Cecilie Krog. Så har vi stemmen, som også er deres magtinstrument, kan man sige. Det lyder sådan her. Ja, ja, ja. Udmærket klip. Har vi tid til en gang mere? Ja, Ole, vi har faktisk tid til at køre en gang mere med julen. Skal vi så sætte på, at... spaghetti. Så kører vi. Spaghetti. Så kører klip i hjulet. Spaghetti har aldrig været nemt at spise. Et klip, der er blevet tippet af Nadal, siger Kasper Lauritsen. Værsgo. Hvad skal man bare... Jeg tror, jeg vil begynde med havtasken her. Prøv lige at smage på den. Sådan. Ej, hvor smager det godt, det der. Er det godt? Det er nok. Nå ja, det er måske også så meget sagt, men det smager i hvert fald godt. Vi skal smage her. Jeg lover jer, alle jer, der er herinde bag, at I får lov til at stå og smage. Mm. Ej, det er virkelig godt. Er der en, der har lyst til at smage en havtaske? Ja, bliver det sagt. Hvem siger ja? Godt nok. Det bliver lige lidt. Hvem siger ja? Så er det ned med det. Det var et godt klip. Det er ikke meget bedre. Det er bedre at gøre det med fingrene nogle gange. Ja, og prøv at lade du mærke til det. Jeg har aldrig lagt mærke til den måde at spise spaghetti på. Det er, at man simpelthen tager spaghetti op og stiller med tallerkenen. Nemlig. Det har jeg aldrig set før. Udstændig. Nej, det har jeg egentlig set. Jeg har set det hele. Og det har jeg, det lover jeg dig. Vi spiser meget italiensk mad hjemme hos os, eller ude på restaurationer også. Ja. Men hun gjorde det afslappet, ikke? Og så tog hun det lige i hånden, og så... Hvad er det for noget nymodens mad, der hænger i strimler? Det er noget mærkeligt. Hvordan skal jeg spise det? Det var klipjulet. Det var godt.